Her igen. Ja. Man kan ikke fange det her. I Jo. lyskugler. Jo. Jeg kan fange det her. Ja. Nej, jeg tror, der er andre, hvis det er. Ja. Hvor går de hen? Prøv at se, hvordan de ser helt specielle ud. Ej, hvor er det væmmeligt. Jeg kan se det hernede også, ja. Ja. Det er fedt. Jeg kan godt se det. Hvad fanden er det for noget? Prøv at se en far derpå. Nej, det er ikke sådan. Jo, den der bagved, den har der meget fart på. Ja. Hvad fanden kan det være? Det er museet her, tror jeg. Kommer fra syd. Ja. Man kan vide, hvor de flyver hen. Men de kommer alle sammen dernede fra marken af. Og det kan jeg huske, at jeg har læst før, at der er altså nogle UFO'er herude i marken. Det har jeg læst, dengang jeg boede i Karlslund. Ja, det kan jeg huske. Ja. Så den er god nok.